Jamen, det er et problem, fordi klorpøfos er et af de pesticider, vi kender bedst. Og vi ved, at det er farligt for hjernens udvikling hos børn og i fostertilstanden. Og vi ved, at det er et stof, som de fleste danskere er udsat for. Vi finder det i deres urinprøver. Når jeg tænker på, at stoffet har skadelige virkninger på børn i dag, så vil jeg sige, at det er faktisk et etisk problem, hvis virksomheden ikke fremlægger alle de resultater, de finder, men kun skriver et optimistisk resume, som myndighederne så godkender.